Der er heftig aktivitet op ved bilen op. Der er en bil, der kører nu. Jeg ser den. Og en af Jens har et køretøj, der er på vej ned mod vores folk. Jeg kan ikke vide, om det er venligt, eller... Det er venligt, indtil vi ser. Det er Robert. Jeg har jo ingen på ham, Kenneth. Jeg er klar til at tykke ham i små stykker, hvis der er. Det er godt. Han kan finde på hvad som helst. Okay, det er tid til at køre fremad igen nu. Og køretøj med Oscar, I må gerne køre fremad, til I møder første gang i byen. Hvad sagde herren her? Det er motoret. Du fortsætter bare ud af vejen her, Kenneth. Så må vi køre frem, til vi møder den første mur. Det er modtaget. Så jeg tænker bare lige, at vi kører op, og så lige er fri der. Det er fint der. Jens? Ja? Vi lige har nogle fordele af at køre en lille smule nordpå og få en lille smule højde på køretøjet der. Ja, vi har fået besked om at blive her, så... Ja, det ved jeg godt, men vi skal have et andet køretøj forbi. Og jeg vil egentlig gerne have jer til at have en overvågning på også. Så hvis du kunne trække den en lille smule nordpå. Ja, så skal du bare ind af. Det kan vi godt. Vi skal køre lidt frem her, Kenneth, og så op ad vejen til højre. Godtaget. Kan du se den vej? Ikke umiddelbart, men jeg kan nok give om lidt. Du bare kommer stille og roligt til højre nu. Bare skarp højre. Godt, har den kørt op. Så har vi en civil på vejen her, bare for du lige tager der. Så kører vi bare op på toppen her. Der kommer også en civil lidt længere frem her. Ja, har hende. Ja, et hans til Jelle. Drenge, I kører i farlige områder helt alene. Det kunne være rimelig fedt, hvis I ikke kørte det op selv. Vi bevæger dig med Alfa at køre herop. Ah, negativ, han bad jeg om at køre tilbage af kendt vej og op af vejen ved siden af skift. Så har jeg misforstået opgaven modtaget. Vi kommer tilbage. Kan jeg bakke og så ind til venstre for køretøjet? Ja. Sådan er
Der er i hvert fald svibe her, så kan jeg. Ja, det synes jeg, skal melde op. Og der er lige en civil her. Så skarp venstre. Så det er jo bare den her vej her, den vi skal opad. Åbenbart. Har du god udsigt der? Ja, slet ikke. Kan du komme lidt længere frem? Og så lidt over mod dine højre. Bare lidt frem højre. Jeg har nogle træer og noget, jeg kan ikke se en skid. Ja tak. Holdt. Det er fint der. Ina Jens, vi er på plads, men det er ikke optimalt skift. Det er sgu alligevel rimelig frisk, inden der kommer grunde der, som forsvandt. Haha, det er sjovt, det bemærker jeg også. Hold da op. Hun er tæt på at blive stenet. Yes. Og et joggingtøj. Du har en civil lige bag dig, bare lige for at se det. Ja, udtaget. Nu har der to. Men det er jo en her, det er jo ikke sådan rigtig jælder. Ej. Helt bag for os. Klokken 4. Sådan som jeg hører det. Ja, jeg har stadig en bag os. Altså en mand. Ja. Og en eller Wolf. Her er Oscar. Har vi en situationsmeldingsskift? Arbejder på det. Det er den nordlige del, zone 1. I må gerne søge en anelse højere op, nordvest, og se om vi kan afhjælpe alfa dem. Kan jeg bare... Indforstået, vi kører på toppen. Du må gerne starte op. Jeg har nok lige en civil bag os, men så må du bakke stille og roligt, så må han føle sig. Jeg tror, han går den. Han er væk der, Fritz. Og jeg stikker bagvinden ind til venstre her. Ja, det er fint, tak. Så kommer lidt frem og til højre. Ja.
har det. Der ligger et eller andet rod her. Ja. Jeg kører op imellem de to sten deroppe, hvis du kan se det lige frem. Ja, det er fint. Og så holder jeg lige snart for et plant sted deroppe. Det er fint, jeg kan. Jeg kan ikke rigtig støtte herfra. Vil du frem, tilbage, højre, venstre? Jeg tror gerne, jeg vil lidt tilbage. Er det ikke... Ja. Ja, bare kom. Og holdt. Kan du elevere med den? Det kan jeg godt, men det er mere plongering. Okay. Altså kanonen ned af. Ja, det er... Ja. Skal jeg høre en smule fremad? Ja, men egentlig så er det fint nok her. Okay. Ja, piller lige set. Og et her Oscar, vi er kørt på toppen lige for at få noget bedre udsyn, men det er ikke sådan skide godt. Er der en situationsmelding på, hvad der foregik før skift? Stadig ikke, de videre. Vi er gået til mødet, og PT, der afventer vi. Ude på vores højre side. Godt arbejde. Og jamen, et her Oscar, jeg er i føling. Jeg har et bevæbnet PAX nedkæmpet. Skift. Og det var i vestlig retning, afstand 100 meter fra vores position. En mand nedkæmpet. Hej. Hej. Vi skal ned igen, lige omkring, så de, vi kan støtte dem. Der er Wolf, vi har lige nedkæmpet en mand 100 ja. Meter herfra. Ja, så. Venstre. Og Bravo er kommet i fylde. Ja, to. Vi bliver beskudt, Jens. Ja, jeg kan godt mærke det. Ja. Det er så fint, det er så fint. Det bekræfter jeg. Jeg er på vej. Det hus nede for enden, det er der, de er til møde. Det skal vi ind og nærsikre. Der ligger en civil på jorden her, Kjell. Ja. Stop. Vi sikrer her. Jens, du bliver... Tak. Kenneth, vi går ned og... Kenneth, vi går nord. Ja. Kom op. Der er tæk. Ja. Det er voldtaget. Er klar. Ja, er det? Kom. Okay, vi har her. Jens, vi er i nordvest. Hvordan? Jeg har stærk sikker.
sikre øst. Og 2R1 kan få dig til at skubbe en anelse frem hen af hovedvej vestlig retning, så I kan kigge ud over vest. Lidt mere mod vest, ned i hovedvej. Lidt ved hast, lidt længere vest. Er du op, Ulf? Ja, ja. Kører 50, så vi kan dække den vest, der er med kompetenter i retning vest. Opmærksom på, at vi har Alfa og Bravo. Ja, hold. Jens, du styrer efter, at vi kan komme til at ramme noget. Jeg skal lige have et overblik over, hvordan der bliver skudt fra. Vi har... Se et køretøj i retning 295. Langt ude på højdedraget. Og vi har Alfa på højre side af vej, og Bravo på venstre side. Cirka 250 op ved hus. Synes jeg, jeg fornemmer en mand, der står og skyder på os derfra. Der springer lige ud. Kan du se ham, Jens? Ja, det tror jeg godt, jeg kan. Ja, og så ned i marken. Ned i marken. Det grønne. Der kommer bil op mod os nu. Der var det hvide røg. Godt arbejde. Stadigvæk skud ned fra marken her. Hvid røg. Jeg er rigtig svært ved at se noget på grund af røg og... Ja, der. Ja, ja. Jeg har det. Fastholder du sikring? Er du okay, Jens? Ja, jeg har det fint. Jeg ser faktisk så meget. Jeg er observeret. Og så nedkæmper vi, hvad vi kan se på. Indtægt på noget hernede, kan jeg se. Alfa og Bravo kommer til at udpege mål med laser. Jeg går ud og tager 40 mil. Ah, det er i gang. Alfa er gået på tag i vestlig retning. Modtaget. Her er 2%. Ja, bil igen.
cirka 2.20, der er ude på marken. Render en mand derude, jeg ved ikke, om han er bevæbnet eller ej. Jeg har lige skudt i 2.45. Modfad. Ja. Hul i mur, lidt fjernere. Venstre side af muren, der var en mand bevæbnet. Ham har jeg skudt på. Ingen indsigt på grund af røg. Jeg er sikker. Jeg hører helikopter. Venlig helikopter, muligvis IVAC. Medivac. Modtaget. Er nogen, der har kastet grønt røg til helvede? Jeg er godt på vej ind fra vest. Nede på vej, Jens. Det var mand. High value target har forladt området via helikopter. Nu er vi i 100% kampbånd. Det er modtaget. Lækker ringer. Jeg har 600 skud tilbage i den tunge. God melding. Så det er ikke i dag, du skal skyde 5.000 skud af? Nej, det var faktisk 8.000. Så 5.000 er lige powwow om videre fremgangsmåde. Check. Check. Er I okay? Kenneth, er du okay? Wolfie er okay. Jeg har to mindre, hvad hedder det, bruises. Jeg kigger på det. Nej, men det er bare for sjov. Der er intet, der er for sjov, så. Der er ingenting. Vær opmærksom, vi har et foran os. Det ved jeg ikke. Ej, nu er det vores. Jamen, jeg skal bruge mit køretøj. Jeg skal bruge mit køretøj, for jeg skal ud og lave opklaring. Okay. Jeg ved ikke, hvem altså det er. Er det vores, ja, det her, eller? Jeg ved ikke, om det er. Hvor er det bare helt dalt? Har I ikke kørt to køretøjer frem? Jo, det her holder
100 meter østlig retning. Bagud, eller hvad? Det her, det ligner, hvor der var også. Ja, det er... Jeg tror, at Alfa er også, vi har det samme køretøj. Rock, det er jeres, hvis det er den, du var på. Nu er de taget dem. Jens, kan du køre, eller Kenneth, kan du hoppe ind og køre den lidt til højre? Sådan så de kan komme forbi, hvis de er skudt. Så jeg sidder det forkert nu, eller hvad? I 2 sekunder. Hoj. Her er 2. خریداری بگیریم زمستان از بخاطر اشتباه اگران جراب مراد بگیریم سودا موضای خانه برام سید Så Jens er han mulig kompetent op i det compound, vi har lige har beskudt i højre side. Jeg så ham før. Det er uden våben. Det er ikke våben. Kan det komme sådan? Vi skal bakke lidt, og så skal vi en lille bitte smule nord, 200 meter. Sådan i nordvestlig retning op ad vejen. Vi skal op. Så skal vest. Vi skal op ad bakken. Op ad vejen. Kan du se taxaen der? Ja, jeg skulle bare lige forbi det her. Ja, ja. Det er fordi, jeg kan ikke se noget her, så jeg kan bare... Du skulle nødigt køre ud over nogle trap, Ulf. Okay. Så skal vi komme op for enden af vejen, så skal vi til venstre. Godtaget. Jeg er opmærksom på, at du er heroppe i nedkæmpet i Kørs. Eller i hvert fald lige om den anden side, det her. Og så når vejen den går nedad, så skal vi holde her ved vejkrydset, det knækker lidt længere frem. Og hold. 2-1, vi er på positionen. Ud fra, at vi holder vores sikring i vest. Vi har markerne, vi kæmpede om før, i retningen 200.
tror, det bliver bedre, hvis vi holder her. Rullet vi i retning 270. Nej, vi har et eller andet. Jeg ved ikke, jeg kan ikke se det. Men altså ikke en mand, men det ligner et eller andet. Jeg kan bare ikke lige se, om det er en træ, eller om det er noget, der kan sige bakke. Kigger. Nej, jeg ser ikke noget, Jens. Det er godt. En buske og sten. Det er modtaget. Jens? Ja? Vi skal have renset de her marker ned, så vi skal trække lidt frem, så vi kan finde en bedre position. Jeg vil gerne lige have, at du kommer ud og har en kommunikation. Hvor vi mener, vi kan støtte ned i målet dernede. Bedst muligt. Altså, det ville være foretræk, hvis vi fortsætter frem over på den anden side af det her. Over mod de sten derovre. Ja. Okay, så gør vi det. Er du med på den, Kenneth? Vi sidder op her. Derovre, ikke? Yes. Må jeg pege? Jo. Modtaget. Egentlig bare den retning, du har nu. Så tænker jeg, hvis vi følger de sten, du har på din venstre side, hvis du kommer op sådan, at vi har dem, kommer fri af dem. Ja tak. Lidt højere. Jeg kan gerne frem til næste bakkedrag her. Der kom lidt længere, lidt længere, lidt længere. Lidt venstre, lidt venstre, lidt. Er der nogen, der har kørt på, eller hvad? Jeg ved ikke, jeg har ikke hørt noget. Åh, vi bliver med et eller andet sindssygt. Hvis vi bliver alt for hæftigt, så skal vi trække os. Jeg tror, Alfa eller Bravo, det er Bravo, der er blevet ramt. Deres bil ryger. Vent. Bravo team lige dernede. Vi har fået ordre til at låse området ned. Her er to. Kenneth. Ja? Du må meget gerne holde bilen kørende. Det er bare, hvis vi bliver besøgt, så fyrer du den bare totalt af baglæns. Ja, den er gået ud af sig selv. Her er to. Det er modtaget. 2-1. Bravo har sort reagering på Team B. De har behov for medevac. Bravo 1 er nede. Sort reagering. Medevac på vej ind. Vores opgave er at sørge for, at der ikke er noget, der kommer ned mod Bravo af fjendtlige kombatanter, så skal det høstes. Det er modtaget. Ja, hør det. Jeg har lige lidt fokus på det område, vi blev beskudt fra før, der nede ved den bygning dernede. Ja, jeg hopper ud. Skal jeg blive siddende, eller hoppe ud også? Hoppe ud. Men det er 225, der er farligt. Jeg ved ikke, om de har noget raketstyr, eller om det er noget missil, eller hvad fanden det er, de har dernede, men der blev i hvert fald stille lidt før.
afstanden der ned til herfra. Jeg ser en eller anden inde i bygningen, det ser ud som. Jeg ser en kompetent. Hvis det er venlige. Nej, jeg tænker ikke, det er venlige dernede. Det er ikke venlige. Kenneth, har du laser? Kan du udpege ham? Ja, jeg vil udpege ham. Lige 2 sekunder. Kan det passe, han er på første sal? Ja, vent. Jeg har i hvert fald set en mand flimmer på første sal. Der. Jeg peger på ham nu. Sidder dernede. Tjek. Jeg giver ham et hug. Jeg skyder. Vent. Du siger vent. Skyd. Han er ikke længere synlig. Her er 2. Jeg tror også, jeg så en på første sal, Kenneth. Han gik bag om muren, muligvis. Okay. Jeg kigger. I samme retning. Modtaget. Dernede bag hjørnet med hus. Kom på den anden side. Højere op. Og han er tilbage igen. Jeg skyder småbyer der. Der kommer Hellfire. Kan ikke se noget. Hold ind i skyden. Hold ind. Bravo har 2 sorte på 3. Sort 3 agering. Der er et hul i jorden derhen, hvor de var. Ja. Der er en meget stor Hellfire der. Jeg ser ikke overlevende. Nej. Usindsynligt. Se civil dernede. Civil. Jeg ser i hvert fald et køretøj dernede. Nej. Eller nej, det er noget skygge. Undskyld, det snød mig lige. Alfa kommer at bevæge sig mod Bravos køretøj for at bortspringe det, så det ikke falder en fjendtlig hænder. Modtaget. Ja, 2 selv. Modtaget. Vi skal mod Bravos køretøj. Sæt op. Check. Men det er fint. Og umiddelbart til info, så er den stilling, der lige er blevet nedkæmpet, der er umiddelbart ro dernede nu. Jeg tænker bare, du pløjer igennem her. Ja, jeg ser et hul her. En byg. Der er nogle sten og noget her, bare vær opmærksom på. Ja. Vi har et styrker lige her. Ja, har det. Trigger set.
siger du? Vi er ned mod de der marker. Jeg satte en sats, Charles. Har du sat sprængstof på? Ja. Nå. Eller, kender du ikke sat sprængstof timer på? Nej, fire trigger. Ja, folk der står deroppe, så det... Oscar har sat sprængstof på køretøjet med trigger. Op, og så kører vi lige lidt længere væk, og så springer vi lorten. Hvad jeg siger til. I østlig ret. Jeg tog, vi trækker lidt væk, og så springer vi køretøj. Klar. Er vi? Spring. Her springes. Det er modtaget. Returnere til olieroffen. Jeg ved ikke om køretøjet er bortsprængt, men det ser stadig ud som om det er der. Vi skal ned på vejen, og så igennem byen, og så skal vi op til olieraffinaderiet igen.
er opsiden. God melding. Vi skal til højre her i krydset. Til højre, højre. Er vi kørt forbi? Vi tager den sgu over her. Det er grønne. Nej, det gør vi ikke. Channel. User disconnected from disconnected. Your channel. Steam med larmefejl over hele linjen. Ah, okay. Ja, nogen ligesom lidt på DF. Det er godt planlagt, Lex. Ja, helt ærligt, det, jeg sværger, vi er alle sammen kommer til at ryge af. Og når I så logger ind igen, så har I problemer med TeamSpeak. Ja, der står også cloud-fejl nu. Så fint, godt tænkt. Fejlmelding. Og jeg troede, at det jo kunne... Hvad så, hvis du har købt spillet uden for Steam? Nej, det er fordi, det kører over Steam. Det er din mod, så det lukker ned. Du kan nok ikke køre uden Steam. Jeg er desværre været tidspresset i dag, men jeg synes simpelthen, at jeg skyldt, at vi kom forholdsvis rigtigt ud kontra den anden gang. Så derfor har jeg valgt at gøre, som det gør. Så vi tager bare lige sådan en hurtig fælles brief i dag, og jeg vil starte med at følge op på historien. Det har været for mig en rigtig fin køretur derudad. Jeg ved godt, det er langt. Jeg ved, det er svært at se noget i køretøjen, og jeg ved, det er noget vægttræner, så den vil jeg ikke hænge mig i. Men vi har været at køre, og vi har egentlig bare ladt dig lege med os. Og fortæller os noget, og vi har set noget, og der ved Robert har sat nogen ind og kigget på os, og det er der faktisk blevet handlet på. Så skal jeg stabe med loader for, at vi fandt en af de der våbensteder til sidst. Historiemæssigt har vi fået kontakt først til imamerne, for vi har lavet de to missioner, hvor vi gerne vil have noget med viden. Og der fik jeg faktisk meget viden, hvor der var roadblocks og det ene og det andet. Han blev super udført. Og så til sidst så får Robert kontakt til ham. Han skal have kontakt til inde på markedspladsen, men han vil ikke snakke med ham, før han går hjem til ham. Og så er det som om, der er nogen, der har ringet til nogen. Og jeg skal love dig for, at der kom kamp.